Vi står midt i coronapandemien. Sundhedsstyrelsen har for nyligt indført en række restriktioner for blandt andet fitnesscentre. Et af de fitnesscentre, som restriktionerne berører, er Fitness X, Vierslevvej i Valby. Her skal der bæres mundbind eller visir, når man bevæger sig ind og ud af centret. Centerleder Amanda Arnrød udviser stor forståelse for de nye restriktioner. Generelt set synes jeg jo, at de er fine. Alt, hvad der hedder afspritning og rengøring, er jo altid en fordel. Og det håber vi jo bare, at folk tager med sig efter corona, det er overstået. For at fitnesscentrene kan holde åbent, skal de overholde Sundhedsstyrelsens restriktioner. Her spiller rengøring en central rolle. Først og fremmest så spritter vi jo af mange gange i løbet af en dag og sørger for at opfordre vores medlemmer til at gøre det samme. Vi nulstiller centret med noget hissigt stads en gang om dagen for ligesom at sige back to basics i forhold til bakteriefloraen hernede. En af de nye restriktioner er, at der højst må være 10 personer i holdsalene, inklusiv instruktør. Derfor har Fitness X opsat plexiglasplader mellem løbebåndene og i holdsalen, som er blevet delt i to. Tiltaget gør det muligt, at op til 19 medlemmer kan deltage på holdene. Og det er jo så her, vores plexiglas er. Altså man kan jo ikke rigtig se dem. Derfor er vi blandt andet også, at der er skilte på, som ikke jogger ind i dem. Inddelingen af holdsalen har gjort, at flere medlemmer nu kan deltage på holdene. Helle Rosenberg, der er fitnessinstruktør i centret, erfarer, at medlemmerne har responderet positivt på det nye tiltag. Jeg har en fornemmelse af, at de er glade, fordi at de var rigtig ked af, at vi kun kunne være 9 på holdene. Så nu kan de få lov at komme ned og træne igen. Og det er jo også, fordi det gælder om at holde sig sund, så man måske ikke er så sårbar over for virus. Centerlederen erfarer, at medlemmerne generelt er gode til at overholde restriktionerne, fordi de gerne vil undgå en ny nedlukning af fitnesscentre. Mundbindene er de sådan lidt uforstående overfor, men de gør det, fordi de ved udmærket godt, at hvis vi ikke gør det, så kan vi risikere konsekvenser. Og de gør, hvad de kan for at spritte af os. Så generelt set så hernede, så hjælper de super meget til med at overholde alle restriktioner.